en diamond block. Den gad jeg sgu godt skide godt at have. Er det mig? Med hjernearmor som en kant af en slags? Hvorfor gør du sådan? Wow. Jeg troede lige, det var en rigtig creeper. Hoveder. Ej, jeg vil faktisk godt have et. Grineren. Hvad er der i de? Lapis. Hvad er der så i den her? Lad os se. Der. Diamond ore. Vel en Hvad er der egentlig i de her ovne? Jeg ved, hvad jeg vil gøre. Hvad laver overbrugstalen til? Crafting table! Yay! Sådan. Så putter vi den der, og den der. Awesome! Time to strike, right. Godt. Lad os se, hvad er der herinde? Cool. Lucky blocks. Fuck, det er awesome ting herinde. Hvordan jeg overhovedet havnet her? Wither skeleton. Wow. Udgang. Awesome. Wow. Okay, nu ser jeg, det var en slags fælde. Hvad er det her? Jeg ved, hvad det er til. Ja, jeg tænkte det nok. Ja, jeg vidste det. Det var Twilight portal. Twilight Forest portal. How fucking awesome. Jeg gik ind på portalen igen, gjorde jeg ikke? Jo. Så går vi bare tilbage. Nu skal jeg ikke gå ind i den igen. Fuck, her awesome. Hey, hvor går den hen? Her. Firefly. Og fugle. Fuck, det her det tager et sted. Cool. Awesome. Jeg ved, hvad det er. Kom nu. Ja, jeg vidste det. Det er The Lich's slot. Jeg vidste det bare. Ja, det er ham. Krav. Kom nu. Ja. Yes, det gav lige, hvad jeg havde brug for. Nu gælder det bare om at finde nogle bær. Rensdyr. Wow, har også. Au. Shit. Jeg skal op herfra. Sådan. Nå, jeg bryder ind. What? Så det er beskyttet. Cool.